Vi er netop gået ind i valgkampens sidste afgørende uge, og politikernes program er mildest talt tæt pakket, og det betyder, at der altså ikke ret meget tid til at sove pt. Alligevel så ser de fuldstændig spotless ud hver morgen. Vi ser dem perfekt make-up, og håret sidder fuldstændig som det skal. Kenny Alexander, du kender deres hemmelige formel. Ja. Yeah. Du er stylist for en række kendte danskere, og derudover så har du faktisk også stylet venstrepolitikerne for deres valgplakater i år. Godmorgen og velkommen. Tak. Og Jeanette, du er den modige kvinde, der har sagt ja til at møde ind her til morgen, fuldstændig uden make-up. Lad os lige prøve en gang at kigge på billedet her. Så kan vi se, hvordan du så ud, da du kom ind i morges. Sådan der. Jeg vil ikke sige, at det ser slemt ud. Jeg ser personligt endnu mere kold ud om morgenen, når jeg ikke har noget make-up på. Under på. Ja, tak for de søde ord. Men Kenny, du skal vise dine bedste tricks på Jeanette her til morgen. Og hvis vi sådan helt generelt først skal snakke lidt om det der med, hvor meget er der egentlig at stille op, hvis man vågner op med sådan helt puffy røde øjne? Altså faktisk så ville jeg rigtig gerne have haft en agurk og nogle kamillete-sprayer med lige nu. Fordi det er sådan den gode gamle, altså den kan man da i hvert fald. Og det ved jeg, fordi at jeg ved, at blandt andet Ole Henriksen bruger ikke meget agurk i sine ting. Altså, fordi det er rigtig godt for øjneområderne og sådan noget. Der er en masse gode ting i agurken, og det er også det rigtig gode gamle lægeråd. Jeg googlede det lige i går. Det er altså noget med, at man kan tage nogle kamillete-poser, lave en god kop kamillete, lægge dem lige på køl, og så smække dem på øjnene i nogle minutter. Så tager de altså lidt af hævelserne. Og hvilke mantra arbejder du efter, når du sådan sidder med en politiker i stolen, eller for den sags skyld helt almindelig dansker? Jeg vil nok sige, at jeg tager ikke lige kamillete-poserne ud. Det kunne være super overskudsagtigt, men jeg hopper nok på alt det her super smarte, fancy, lækre. Altså blandt andet så har jeg jo fundet den her lille maske frem her, som er en ice mask, som man jo kan lægge i små 10 minutters tid på sin hud. Den fås i de her æsker, der står hernede på den store her på 18, og den lille her på 6 masker. Det er altså det nye. Det er, at man så lige hælder dem op i sådan en lille kop her, jeg kan vise dig her. Den ligger altså, masken er herinde i. Så hælder du simpelthen op her med noget vand. Det er sådan noget specielt vand, der er lavet af is og af C-vitaminer og forskellige ting og sager, som simpelthen gør, at masken hæver op. Og så folder du den ud til masken der. Og hvad gør den, når man er træt om morgenen? Giver den fugt, eller hvad gør den? Ja, man kan sige, jeg ved blandt andet, at der er en politiker inde på Christiansborg, og jeg ved ikke, hvem det er, men jeg ved, det er en fyr, som kom ind en dag efter at have været lidt for længe oppe. Okay. Og han fik altså lige dryppet øjnene med Visine-øjendråberne, og så fik han simpelthen den her maske på, og så han fantastisk ud resten af dagen. Det den gør, det er, at den selvfølgelig går ind, og der er en masse C-vitaminer og sådan nogle ting, altså det er rigtig godt for huden. Så på den måde kan man sige, det er rigtig godt. Og det der også er i det der, at den ikke er for våd. Okay. Det vil sige, man kan lægge den oven på sin makeup, så kvinderne kan altså nå at tage den her på, når de kører i valgbilerne, så kan de lige, 10 minutter, ikke? Det er jo ret smart. Det er super smart. Hvad gør du så,